Mit navn er Palle Svendsen. Jeg er 8. og 9. klasses fysik-kemilærer. Og den her video, den handler om årsplanen for fysik-kemi i 8. og 9. Så jeg har haft nogle udfordringer i forhold til at lave årsplanen, og nu vil jeg gerne vise jer det. Det her link, det er til årsplanen, og det er et link, som I selvfølgelig også får. Så hvis man rykker på det link, så kommer man ind på årsplanen til 8. og 9. Og den ser sådan her ud. Så i udgangspunktet, så havde jeg forestillet mig, at vores undervisningsplan skulle løbe omkring de her to undervisningsmaterialer, Cosmos B og Cosmos C. Og hvis man kigger hernede, så har jeg inddelt sådan, at vi har de forskellige uger, og så i løbet af de her uger, så har vi de her forskellige emner. Så det første emne, det var så partikelbølger og stråling, og det skulle tage udgangspunkt, eller det tog udgangspunkt i Cosmos C, kapitel 1. Og det var så elevernes eget ansvar, sådan at selv skulle læse det her kapitel, og selv sådan sætte sig ind i det. Så det er ligesom en stor mængde information, som eleven skulle læse, som så strækker sig over hele undervisningsforløbet. Så jeg har opsat nogle mål, noget evaluering, og så er så den her uddybende lektionsplan. Den kan vi lige prøve at trykke på. Så jeg er lidt hæs, det er jeg ked af. I den her uddybende lektionsplan, så kan man se, okay, hvad er det for noget, vi arbejder med? Hvad er det for nogle ting i fællesmål, som vi kommer til at hvad er det for nogle fællesmål? Hvad er det for nogle ting i fællesmål, som vi kommer til at arbejde med? Fordi jeg har nemlig gjort det, at jeg har opdelt vores fysik. Hvis man prøver at trykke på det der link, der er der, så er det et link til fællesmål for fysik og kemi. Det er ligesom folkeskolens hvad man skal igennem i fysik og kemi. Og i folkeskolen, jamen så er emnet, det er delt ind efter de her forskellige emner. Så der er stof- og stofkredsløb, der er partikelbølger og stråling, energiomsætning, jorden og universet, og produktion og teknologi. Og så i løbet af sådan en skoleår, så skulle vi gerne nå igennem alle 5 emner. Og så næste år, så kommer vi så, og så kører vi igennem de samme 5 emner, bare lidt anderledes, og nok også på et lidt andet niveau. Yes. Så det er de her 5 emner, og hvis vi kigger på vores plan, så har vi allerede det første emne, det var partikelbølger og stråling. Næste, det var energiomsætning. Og nu er vi i gang med jorden og universet. Det vil sige, at vi mangler stadigvæk, efter jul, så mangler vi stadigvæk stof- og stofkredsløb og produktion og teknologi. Yes. Men altså, jeg har erfaret, at det ikke har virket særlig godt, det her med, at eleverne selv skulle administrere og læse et helt kapitel. Så derfor har jeg lavet årsplanen en smule om. Vi prøver med en ny undervisning. Der skulle stå plan. Så nu er der vi i uge, jeg kan ikke huske ugen, vi har. Vi er et eller andet sted herinde imellem. Og har om jorden og universet. Og hvis man kigger på den plan, der er for det her forløb, trykker man her. Og der er ikke et overordnet kapitel, som eleven selv skal læse nu her. I stedet for, så har jeg gjort det, at jeg har lavet nogle mindre lektier, som er så til den enkelte lektion. Det vil sige, at til den enkelte lektion, der skal eleven så have læst det her, der hører til det. Så nu er i dag, der har vi så lavet det her. Det er det er et videoklip fra DR2, og så er der sådan en masse tilhørende spørgsmål, som hører til den her video, og som eleven så skal svare på, og så aflevere til mig på torsdag. Og så på torsdag, der har vi så en anden aktivitet, som ikke har noget med det, eller jo, det har noget med jorden og universet at gøre, men det har ikke noget at gøre med den her, det er de lige har lavet i dag. Forstår mig ret. Men ellers så er der ligesom lektier. Det er de lektier, der er til de enkelte dage. Nogle dage der er der ikke nogen lektier til, andre dage så er der lektier til.
aktivitet. Det er så det, vi kommer til at lave i løbet af lektionen. Og for nogle af lektionerne, der er opstillet læringsmål. Det vil sige, at på tirsdag næste uge, der skal eleven gerne blive kendt med fænomenet parallel akse. Og eleven kan beskrive, hvordan en parallel akse kan bruges til afstandsmål. Og til det, jamen, så er der så en lektie til tirsdag næste uge. Og de her lektier, de ser nogenlunde ens ud. Altså typisk vil de være 2 eller 3 sider. Og det handler så om Tycho Brahe. Og så skal de så læse det her om Tycho Brahe til på tirsdag. Og derudover så er der så også nogle links, der er sat ind i det. Der er det her for eksempel, hvor at man kan se, det er sådan interaktive modeller om, hvordan man ser på parallelle akser. Og der er også der hernede, Tycho Brahe Online, som handler om, det er sådan en hjemmeside, der handler om Tycho Brahe. Og hvordan så det er sådan forholdsvis tilgængeligt, hvordan man laver det her. Okay. Så det er lektien, at eleven læser det der. Og mange gange så vil der også være en lille videoklip til. Så hvis vi kigger for eksempel til det 6. Jamen så ser det nogenlunde lige sådan ud. Det handler om noget massefylde omkring noget vand. Og så er der her er der et spil, vi skal prøve at kigge på, hvordan at forskellige ting de er i vand. Og mange gange så vil der også være en video til. Så for eksempel, og det typisk så vil de her videoer ikke være så lange. Because the Torricelli experiment is portable, and it's portable because han tager sådan en kanonbold og smider ned i noget mercury og ser hvordan den sådan ikke synker, men nærmest sådan flyder ovenpå, som om det var lavet af, som om at det var lavet af, altså som om det var en korkprop. Men altså på eftertiden så bliver det sådan at lektien, jamen det bliver sådan en lille lektie, der hører til de enkelte lektioner, som eleven så skal læse hjemmefra, som er herude. Og hvis der ikke er nogen, så er der selvfølgelig nogle lektier. Og vi slutter af med at prøve at lave noget rigtig sjovt. Yes, så det var det. Hvis der er spørgsmål eller noget i forhold til det her, så er I meget velkommen til at skrive til mig. Hej igen.